Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det den 19. december, og jeg tænker, at den 19. 20. ender med at blive slået sammen til en video. Fordi at så meget har jeg ikke noget at filme i dag. Vi har været ude og købe de sidste julegaver, vi manglede. Og nu ligger jeg lige inde i sengen med ondt i ryggen, fordi jeg smadrede min ryg i går. Og skal til at redigere den video, som I ser, eller så i... Ja... Den, der hedder den 16. 17. 18. Jeg kan ikke helt regne det ud. Og det er egentlig bare blevet til en masse små clips, fordi at jeg ikke har været sådan helt på toppen med min ryg. Jeg skal heldigvis til lægen på mandag til et almindeligt tjek, så jeg tænker, at de lige kan tjekke også, om jeg skulle have noget bækkenløsning eller sådan, fordi det bliver sådan værre i løbet af dagen. Og ja, ligger her med min gravide pude på hver side, for jeg overhovedet kan holde ud at ligge her. Så ja, det var super. I dag, der er Luna ved hendes farmor, og hendes farfar er her og lægger gulv ud i køkkenet. Der kommer lige et lille klip her af, hvordan det ser ud før. Så forhåbentlig bliver de færdige med det, så sådan begynder stuen ligesom at komme på plads. Så har vi fået bygget spejl, som I kan se ud til badeværelset, som også er kommet op. Og det skal jeg også have fyldt ud i dag, så... Det er planen. Du har det? Yep. Er fakturen her, vi ikke har betalt? Hej alle sammen, og velkommen til en ny dag. Som sagt blev det her sådan en weekendvlog. I går, der fik Nikolaj og hans far lagt gulv. Det er ikke helt færdigt, de laver det færdigt i morgen, fordi i dag tager en velfortjent fridag. Så vi har kunne få noget familietid herhjemme, men gulvet ser altså sådan her ud. Som I kan se her i lyset, så er det en, den hedder Lilac, den vi har valgt. Den fremstår også meget sådan mere lyserød her på billedet, det kan jeg ret godt lide, eller her på kameraet. Men ja, den er sådan i de grålige toner-agtige, og så synes ja, det er fordi vi mangler sgu liste på og sådan noget der. Der skal være noget afstand til, men jeg synes virkelig, det ser, altså, det ser da næsten ud, som om vi har fået et helt nyt køkken med gulvet. I kan lige få... Et blik lidt længere væk fra, de mangler, I kan se det her. De mangler at blive færdige lige her, og så skal der en liste hele vejen rundt, og så selvfølgelig inde ved køkkenet. Og så ser det sådan her ud. Jeg synes virkelig, at det er blevet godt. Men dagen er gået, og vi har været ude og finde lamper til vores spisebord i Ilva. Nogle blå glaskugler, lidt af det vi har haft, bare hvor de er ens. Og så har vi tænkt lidt over, hvad vi gør med sofa. Nu er vi så kommet hjem og er i gang med at lave frokost. Nikolaj er ude og gå med Luna. Og ja, så står dagen så bare på, at lige nu skal vi spise. Slappe en lille smule af, og så skal vi bare rydde rigtig, rigtig meget op, så vi ligesom får pakket nogle flere ting ud og ligesom får clearet ting som det her, som ikke behøver at ses ud nu. Så det er det, vi skal ordne i dag, så skal vi op til håndbold med mine forældre og spise aftensmad der, og ja, så er dagen jo. Vi er jo næsten gået, men altså, hold nu op et fint gulv, hva? Så glad for det, jeg skal lige have malet den der. Så skal vi have hentet nogle greb til de andre, og så er køkkenet næsten færdig. Yay! Hva? Hvad laver du? Jamen det var bare for at sige sådan at... Mange skridt der. Ja, alt for mange skridt. Det dømmer ikke. Så er vi kommet hjem fra mine forældre, efter at have set håndbold og spist aftensmad, og sikke en skuffelse håndbolden var. Det var godt nok dårligt. Nu sidder vi lige her, eller jeg sidder lige og ser finalen, og Luna hun har lige fået Natsa på og leger lidt rundt. Max er med. Nico han er inde og gør fjerne siden fra Lunas seng, fordi hun stadigvæk sover inde ved os. Men efter at jeg er blevet så tyk her i min graviditet, så har jeg svært ved at løfte Luna sådan om natten og... Skulle op og ned og sådan noget der, og hjælpe hende. Så nu fjerner vi siden, så hun ligesom ligger nogenlunde i vores seng. Sådan at hun bare lige kan trille over til os, når hun har
behov for det. Vi venter lige lidt med eget værelse. Det gør vi lige lidt inden, at lille søster kommer. Så hun ikke bliver vækket for meget, men altså. Vi synes, det er hyggeligt og dejligt at sove sammen. Og det er så der, hvor vi har rigtig meget nærvær. Det vil vi putte sammen, ikke? Det er dejligt. Og nu er du klar til at komme ind og sove? Du har været meget hyper i dag, ikke? Meget hyper her til aften. Jeg har aldrig set hende så energisk, som hun har været til aften. Bare tonset rundt og snakket. Hun er et lille snakhoved, men nu... Nu er du også ved at være træt i. Ja, det er du. Nej, du skal ikke røre ved den. Nej! Nej!